Goddag og velkommen til nyhederne. I går rasede stormen Egon udenfor og skabte store problemer, særligt i trafikken, hvor Storebælt måtte lukke. Nu vil min medvært, Anna Rasmussen, fortælle nærmere om Egon. I Hirtshals rasede Egon i 3,5 timer med middelvind på 24,5 meter i sekundet, hvilket vi troede ville være det højeste, vi kom op på. Men blot nogle timer senere får vi meldinger fra Sjælland. I Knippen, hvor vi når helt op på 38 meter i sekundet. Hold da op. Anna? Anna, er du der? Anna, du forsvinder! Sådan. Hvad med skader? Er der sket nogle af dem? Jamen, fandt jeg arbejde på højt med skader rundt om landet. I alt 300 gange måtte folk rykke ud i aften og hjælpe folk med at sikre deres huse. Mit navn er Anna Rasmussen. God aften. Tak for det, Anna Rasmussen. I må have en fortsat god dag.